Hvis jeg skal være ærlig, når det skete, så troede jeg aldrig, at det skulle være så slemt. En sten på akslerne, liksom, som man bare... Det er noget rigtig skidt, det der, for Erik Johansson ser det ud til. Hans nye korsbånd. Ja. Er vi i gang? Det er vi i gang, ja. Man føler sig lidt alene, eller man skal sige. Man føler som man går på en vej, som er lige ved siden af motorvejen, der holdet kører. Good luck, boys. One last push, Erik. Ready? Push. Long ones. Jeg ser det her som en periode, der man kan bygge sin krop op fra grunden igen. 1% better every day. Easy work. Jeg savner dem meget, men jeg savner fodbolden meget mere. Hvordan går det? Er det første træning i dag? It's also a big day for FC Copenhagen. Erik is making his comeback after a crucial ligament injury. Det var en lidt sådan hård kamp. Det var en fysisk kamp, og det var et hård sådan, som har spillet rimelig godt indtil den kamp der. Jeg minns, vi havde en ret god følelse lige inden kampen, at vi skulle gå ud og lave en god kamp der. Det indkast, tror jeg det, som går langt, og så skal jeg op over og nikke over en spiller, så lander jeg, og så lander jeg på strækt ben, og så får jeg han lidt over mig, så jeg får et vrid. Og så får jeg sådan virkelig en kniv ind i knæet, som gør så sindssygt ondt, så jeg bare falder ned. Johansson bliver liggende efter en duel med Kjartan Finn Bogason. Det ser ikke godt ud. Nej. Han er en stor svensker. Det gør det. Så kommer fysioen ind, og så rejser jeg på mig, og så går jeg ved siden af benen, og så følger jeg det endda. Altså smerten den klinger af, eller man skal sige, den forsvinder. Så føler jeg ändå, at jeg skal ind igen, for det er ikke noget problem at spille videre. Det var bare en smerte direkte. Så. Men så spiller man videre til pause, og så i pause så tjekker lægen mig og prøver at se, hvis det var kort på mig. Jeg følte ikke, at det var noget stort problem, så jeg satte på cykel der i hele pausen, og sen ud og spille igen. Det er noget rigtig skidt, det der, for Erik Johansson ser det ud til. Et stykke tid i andre halvleg, så føler jeg, at det er liksom lidt sådan usabil. Og så føler jeg bare, ej, det er sikkert at gå ud. Der er et eller andet med dit knæ, der ikke er i orden. Ret tydeligt. Det, som vi jo i bagklodskab kan gå tilbage og se, som har sket i kampen, det er, at han havde to episoder. Og den første episode i første halvleg, der lander han ned på et strakt knæ og mærker, at det går ondt inde i knæet. Vi løber ind til ham, og vi tester hans knæ, og det er stabilt, når man tester det inde på banen. Men det, som vi kan jo konkludere, at der nok er sket så, efter at vi jo så kender hans skade, det er, at han formentlig har fået en forstrækning eller en lille blødning i sit forreste korsbånd ved den første episode. I anden halvleg, der oplever han så i forbindelse med et tilbageløb, at der sker et smut, et skred ind i knæet, og det er det, vi kalder giveaway, hvor at underbenet ligesom skrider. Og der er det jo så, hans reelle korsbåndsskade opstår på baggrund af episoden i første halvleg. Så det er en skade, som ville have været opstået uanset. Knæet ville ikke have kunne holde til at spille topfodbold fremadrettet, så skulle man operere ham der. Det ville være samme operation. Vi valgte at lade ham fortsætte, fordi at han var stabil, som sagt, i halvlejen, og han havde haft nogle maksaktioner i første halvleg, hvor han havde at føle selv, der var kontrol. Godt forsvarsspil af svenskeren. Da vi tager ham ud i anden halvleg, og jeg mærker på det, så siger jeg allerede til ham her, at jeg frygter, at det er det forreste korsbånd. Og det kan han også selv mærke. Han kan mærke, at der simpelthen er noget galt. Da jeg så ringer til ham, efter han bliver scannet der om søndagen, der tror jeg ikke, det kommer som en stor overraskelse for ham, at det var det.
lige når jeg får det besked, så tænker jeg bare, at det var første gang, jeg skulle opereres. Jeg har aldrig blevet opereret før, så det var en mærkelig følelse, at nogen skal ind i dit knæ og lave nogle mærkelige ting. Selvfølgelig blev det en sten på akslerne, liksom, som man bare blev lidt tyngre. Der er ikke særlig meget væske i knæet, og der er heller ikke det, vi kalder blødning ind i knoglerne. Og det betyder faktisk, at vi kan gå på ham rimelig hurtigt. Og det gør også, at han faktisk bliver opereret på anden eller tredje dagen, lige efter skaden. Man tror, man skal kunne holde imod det i lang tid, men så var buff, så er man væk. Jeg håber, jeg kan komme tilbage til returkampen mod Karabakh, men det er nok lidt tidligt, måske.